Kender du følelsen af magtesløshed og afmagt og vrede og frustration og alt det, som gør, at man bare fucking har lyst til at tage et våben, så smadrer et eller andet? Fordi der sidder nogle folk i den her regering, i det her land, som har magt, og som laver nogle åndssvage love, som slet ikke har noget som helst med virkeligheden eller menneskeligheden at gøre. Jeg kan blive... Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og jeg bryder mig ikke om at have det på den her måde. Men der er nogle følelser i mig lige nu, som er simpelthen... De går herop til. Og jeg er ikke den eneste. Jeg er ikke den eneste, der har det på den her måde. Jeg er ikke den eneste, der har lyst til at smadre noget. Og det er forfærdeligt. For jeg begynder at forstå, hvorfor der er nogen, der tager et gun og går ud og skyder folk, uskyldige folk. Fordi de ved ikke, hvad de skal gøre. De ved ikke, hvad de skal gøre af deres følelser. Jeg begynder at forstå det. Jeg skal nok løbe med at gå ud og smadre og skyde folk. Men til gengæld, så har jeg købt en skinke. Og den her, den skal jeg banke med at have nogle tæsk. Fordi at det, der sker lige nu i vores samfund, det er fuldstændig ude af proportioner. Og der bliver nødt til... Vi bliver nødt til at gøre noget. Anger management. Start med dig selv. Fatter du ikke, at det... Du ødelægger alt! Du smadrer vores samfund! Du smadrer vores humør! Du smadrer folks rettigheder! Du smadrer det, som vi prøver at bygge op, som skal være humant! Som skal være kærligt! Som skal være overskud! Glæde! At vi skal hjælpe hinanden! Og jeg er ked af det indeni. For jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med alt det her. Andet end at smadre en skinke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Men vi har brug for noget forandring. Det her kan simpelthen ikke blive ved. Vi kan godt være søde. Dem af jer, der har magten, vi kan godt være søde og gøre noget, som... I skaber bitterhed. I skaber sure mennesker. I skaber ikke et sundt samfund. I deler os op. Gør os vrede. Magtesløse. Alt. Gør nu noget for at skabe et samfund, hvor det er, vi kan forenes, og hvor vi kan have det godt sammen. I stedet for det der. Please.